Vi kan måle på mange måder. For eksempel kan vi måle højde. Her er det ret tydeligt, at giraffen er højst, hvilket betyder, at den har bladene i toppen af træet for sig selv. Vi kan også måle, hvor hurtigt noget er. Det er ret godt for den her zebra, at den er hurtig, hvis der pludselig er en løve efter den. Men hvem er man hurtigst? Og hvis vi skal måle længde, så kan det være, fordi vi gerne vil finde ud af, hvor langt de her dyr de kan springe. Hvor langt kan dummeren springe? Vægt, altså hvor meget noget vejer, kan vi også måle. Her er en mus og en elefant. På tegningerne her ser de jo ud til at være lige store, men vi ved godt, at en elefant i virkeligheden er meget større end en mus, og derfor ret sikkert også vejer mere. Men hvad nu, hvis det ikke er så tydeligt, hvad der vejer mest? For eksempel et jordbær og et æble. Man kan jo prøve at forestille sig, hvor tunge hver ting vil være, hvis man holdt dem i hånden. Hvad vejer man mest? Tid kan vi også måle. Ikke bare hvad klokken er, men også tiden, der går i løbet af året. Årstiderne er forskellige, vejret og temperaturen forandrer sig, vores påklædning ændrer sig, højtiderne skifter, vi spiser forskellig mad i løbet af året, og aktiviteterne ændrer sig også. Hvilken årstid er din yndlingsårstid, og hvorfor kan du netop bedst lide den?